Brian han lavede lort i en. Überfyrsten ved det ikke nu. NT ved det ikke nu. Og Brian lavede lort i en. For helvede os. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske Brumbas. Min kanal. Velkommen til. Pas på hvad? Hvad er det for noget? Hvad mener du? Og ved siden af. Der over ved siden af. Nå, der, den der. Det er den lille kyssebi. Den ved det bare ikke selv, men den skal til dyredoktoren i dag. Så vi er faktisk i god tid i dag. Jeg ved ikke, hvorfor egentlig vi er i god tid, men vi er i god tid i dag. Godt, kyssebi. Jamen ja, så er vi i god tid i dag. Åh, det er sådan, du er så god tid med en god tid, kyssebi. Yeah. Og hvorfor er vi det? Jamen, det ved jeg faktisk ikke. Jeg har både barberet mig. Jeg stod op, og så har jeg barberet mig. Hele vejen rundt. Så jeg har sat håret. Jeg har friseret mig. Jeg har fået til at ligne noget. Jeg har fået mig til at se lækker ud. Hvor skal du sådan, jeg vil lige have en til, hvordan du bestemmer? Ja, du skal da ikke bare sidde herude og kugle uren hele dag. Tror du, det er det, jeg bruger min tid på, din bums? Hold da kæft, du også kan køre sgu da bus, mand. Godt skidt. DDP. Hallo, DDP. Hallo, det lille sådan på, min lille sådan på. Jeg skal over til dyredoktoren med hende, der er 8.30 her i til morgen. Men nu skal vi først og fremmest ud og hente skolebørn, så vi kan komme over på dyredoktoren med hende. Vi har sådan en total lokal dyredoktor, der kommer helt ned fra Randers af. De har åbenbart valgt at starte en afdeling herovre. Hvilket jeg synes er lidt optogsagtigt, fordi at, skal jeg ikke køre så langt efter det. Jeg skal ikke tage Randers efter det. Jeg behøver jo ikke køre til langt pokker i vold efter det. Det er lige herovre. Det er mega smart. Åh, det er en lille sønne bubber, det er en lille sønne bubber. Jeg tror, at buffen den er lidt bange, lidt venøs. Er der gul bil? Hun sad og frøs. Det er typisk tynde mennesker at fryse. Jeg sidder her og sveder, ikke? Jeg synes fandme ikke, det er okay. Jeg fik set Terkel i Knibe i går. Nummer 2, og den har jeg aldrig set før. Det synes jeg faktisk, det ved jeg så godt. Det er ikke bravende, fantastiske film, hvor man bare tænker, oh my god, Grammy Award og alt muligt. Men jeg synes faktisk, de er godt lavet. God fortælling. God historie. God historie og fortælling. Nej, historien er jo en ting. Fortællingsmåden er jo en anden ting. Ikke? Altså, nej, det ved jeg ikke, om jeg kan slippe udenom på den måde, man lige snimer omkring det hele. Jeg synes faktisk, de begge to har en rigtig fin historie. Og jeg synes faktisk, de begge to er rigtig gode på deres egen måde. Så det er bare så fint. Aircondition, nej tak. Og der var en busmand, jeg nåede næsten ikke at hilse på ham. Næsten ikke at hilse på ham, mand. Faktisk lige før det var ulovligt der. Jeg vil bare sige, at jeg er på vej ud efter mit barn, og har Kirsten med, og Kirsten er bare træt af det. Men det er burfen. Burfen, den er med i dag i. Jeg tror, hun skal op og have et stik og et undersøgelse. Og det er i hvert fald et årligt tjek og en årlig vaccine, så vidt jeg kan forstå på det hele. Så det må vi op og have. Så der er styr på det pjat. Nu fik jeg så ikke købt NextGuard, og jeg har underkøbet for sådan en stykke papir ud, skrevet ud af dem. Skrev noget af dyredoktoren på, at jeg kan gå ned på apoteket og hente NextGuard. Men jeg vil gerne have sådan en sixpack, og jeg har kun fået til 3 tabletter. Det synes jeg ikke er okay. Jeg vil gerne have flere tabletter. Oh my fucking god. Du ved godt, der kom nogen op over den bakke top der, ikke også? Man, det var da det rådende. Nå, det kommer lige der. Jeg kommer ind op og bakke op med en kraft i helvede. Nej. Vindsker. Jeg vil sige, vi ses senere. Så opfør dig ordentligt, holder munden der, og så skal jeg EMM prøve at se, om jeg tør tage mig sammen til at optage dagen. Det kunne da være meget hyggeligt. Okay. Trods at du har lige set, der kommer en ned fra bakketoppen af, så kan du lige... Ej, det var fandme der for... Sæt det, man! Ej, han skider godt nok lidt på modkørende trafik, ham der. Han går ud fra, at andre folk de bremser, hvis han presser den tilstrækkeligt. Det er ikke så godt. Det skal man lade være med sådan noget. De tre der, de kører bare dårligt råden langsomt-agtigt et eller andet, fordi nu er der en anden en, der har valgt overhale ovenikøbet i et firma på køretøj. Altså i en firmavogn, ikke? Så har jeg fået skubbet alle børnene op og fået sat alle børnene af der på de rigtige steder, hvor de skal af. Vi kører med 3 fyldte søjler hernede, er lige med 1 stjerne. Yeah!
Vi har en buff herovre ved siden af, der er mega nervøs. Og det er jo underligt et eller andet sted, når man tænker på, at hun kan godt lide at køre med mig i privaten, men hun er fandme ikke meget for det i den her. I starten der ryster hun helt vildt. Hun ryster rigtig meget, og det er mega frustrerende for mig, fordi jeg vil bare gerne have min hund. Den slapper af, fordi der er jo ikke noget farligt i det, og det synes jeg så også, hun gør nu. Nu slapper hun af igen. Men i starten, hold kæft, hun ryster det helt vildt, mand. Og jeg synes jo, det er synd for hende, hun skal jo have sådan en rysteoplevelse, fordi det er jo mega anstrengende for hende et eller andet sted, og skal bruge så mange, fordi hun ligger og spænder fuldstændig, samtidig med, at hun ryster. Men lige nu, så ser hun jo dejligt afslappet lille bofaktig ud. Jeg er på vej over til forhåbentlig et tank. Jeg er lidt i tvivl, om jeg kan nå det. Jeg har så fundet ud af, at jeg har glemt hendes journal-bog. Og det er jeg lidt træt af, faktisk. Den ligger derhjemme. Jeg tror også, jeg cirka ved, hvor den ligger. Det er bare ikke lige det første, jeg tænkte på. Jeg tænkte på hende, en kurv, og hendes så må jeg køre op med den senere. Jeg ved ikke, om det er vigtigt. Godt, Kishabé. Yeah, Kishabé, den lille buf. Den er så fint, den lille buf. Vi ses senere. 22 liter. Meget gode. 22, og så kørte jeg faktisk lidt rødden herover. Herover til tankstationen, så det er altså godt gået. Også selvom jeg kan være nede på 8,8 eller 8,7. Så er den stadigvæk ligget fint. Stadigvæk ligget godt. Sammenlignet kørsel i dag og i går. Det der. Og så slikker der bare om munden, og den skulle lige sætte en jungle, der går der. Kan jeg lige sætte på? Ja, goddag, goddag. Goddag. Et stykke Kirsten. Jeg har glemt hendes journal. Nå, det gør jeg. Okay, super. Kan vi hoppe her? Nu er det engang tændt. Som du kan se, her den kører så vidt glas. Hej, der er godt gang i dig. Prøv at se. Yes, du er totalt glad for pigen. Der er en stor, flot hjem fra. Det er ikke noget problem. Der kan du bare tage fat her. Ja, og der er en hundstrenger snart til en sammen. Ja. Sådan. Ja. Jeg tænker, det skal vi have lige her til. Yes. Har I ellers planer for sommerferien? Nej, det er faktisk ikke. Altså Sjælland er meget stort. Så jeg synes, at det ikke rigtigt er... Så det er jo både rabius og hendes vaccine. Ja. Godt. Og nummer passer med hinanden. Så 6 kilo. Og jeg får en skrivelse lige som sidst, ikke? Ja. Så skal du bare huske, hvor skal være. Det siger, at jeg kommer hen til før middag. Eller efter. Det kommer lidt på, hvor du får. Skal okay. Der er to forskellige typer. Det er nemlig fordi, du kan godt se, at jeg er chauffør. Og jeg kører med skolebørn, og jeg kører med alt muligt andet. Så det skal være inden, du skal hente dem igen, det vil jeg tænke. Ja, så det vil sige, så hvis jeg afleverer hende til tid. Nå, kom derud igen. Ja. Det kan jeg godt forstå. Bare lige lade sig, der kommer ud. Jeg kan bare sige, at du bliver dårlig. Mm. Må jeg se dig? Ah, du er fint lysåret. Det er godt, når det er ægte. Okay. Godt. Det vil have haft en virkning så hurtigt. Ja, der er nogen af dem, der får allergisk reaktion. Så får jeg sådan en vildende smure. Det er sådan, okay. Så kommer de ned, og så bliver de blege. Og du ved. Okay. Det er den, jeg har set, synes. Men super. Godt. Kom så, Kishabé. Og så står du lige stille. Hey. Er du sindssygt eller sådan noget? Er du sindssygt eller hvad?
Ja. Ja. Kirsten, ja. Tak skal du have. Okay. Kom så her. Kom så her. Der er ingen, der har bedt dig om at gå lige meget. Jeg valgte de lille sotterbuff, men når du får lille sotterbuff, eller hvad det er, sotterbuff. Så, nu går. Dygtig pige. Dygtig pige. Ja, dygtig pige. Bliv nu der, for at sætte her lille sotterbuff. Der ringer jeg lige op, hva'? Gør. Så kører vi hjem. Det bryder jeg mig faktisk ikke om. Det er enormt langt ind en winkle der. The winkle is very far down. Så hvis nu tager the winkle og putter deroppe, ikke? Så vil det være meget gure for os. Den kan ikke komme her. Sådan der. Yeah, baby. Det skal jeg lade bare være med at kigge ind i det skærm der. For det har jeg aldrig kunne før. Jeg har aldrig kunne kigge ind i skærmen. Så nu ender jeg nok med at sidde og glo derop. Hej og velkommen til. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske bundhøje. Det vil vi godt. Skal vi bare se at komme i stage? Jo, det synes jeg. Drive. Som du nok kan se, er det her ulovligt? Ja, det er det. Nej, det er ikke. Pisse lovligt. Som du nok kan se, så er Kirsten, ikke med. Så er Kirsten simpelthen ikke med. Og når Kirsten ikke er med, så giver det os jo en tom plads til alle mit happengud og mit grej. Inklusive mit GoPro, det har jeg fået et sted at ligge. Hvorfor er det, vi mennesker, så snart vi ser en skærm, så tænker vi, åh, jeg skal da så meget kigge lige derop. Det skal jeg da. Det skal jeg da sgu ikke der. Det skal da være med at kigge derop. Drostrup, han sagde noget med, at jeg skulle bare trykke på en eller anden, så flippede den anden automatisk rundt, men det synes jeg ikke, den gjorde. Det kommer lidt an på, hvordan du holder kameraet, når du starter den. Og så er jeg lidt spændt på at så se, om det har nogen indflydelse. Er det en strisse? Det er jo godt med en strisse. Motorcykel, stridsecykel, ikke? Jamen jeg ved ikke, hvordan de her rystelser her, de er på den her, så det bliver lidt spændende. Ja, fordi selve armen er egentlig meget rystende, og GoPro plejer at være den, der sådan ligesom hindrer tingene i at blive rystet. Fordi den har den der digitale stabilisering. Og det må jeg sgu, der må jeg lige rose GoPro for det, den gør. Jeg er på vej op til Skørping Skole for at hente mit 12-barn. Det eneste barn, jeg har. 12 barn. Læberses. Nu ved jeg ikke, hvad der kommer efterfølgende, for det er trods alt onsdag. Og jeg fik en ny tid til Kirsten på næste onsdag, så det skal jeg lige have skrevet en mail til Überfyrsten om, at klokken der er det, og klokken der er det, skal jeg gerne være derovre, fordi at den ene tid, det er aflevering, og den anden tid, det er afhentning. Og så skal jeg kunne jøme huske hendes journal den her gang, hvor jeg skal derop. Så vi ses senere. Tak fordi du kiggede ind. Hey, kan du lige komme herover? Hvorfor gør du det der? Hey! Fat, hvad der bliver sagt til dig! Hvad fanden er det for noget? Jeg fatter ingenting af det her. Så følger den mit ansigt, så følger den ikke mit ansigt. Så følger den mit ansigt, så følger den ikke mit ansigt. Nu er den bare fastlåst. Jeg fatter ikke en ski af den her, mand. Tak. Og så peger den derned. Hvad fanden skal du pege derned for, din bedre luder? Min store fede mave skal da ikke være på video! Ah! Er det på grund af solbrillerne, du ikke kan genkende mig, eller hvad? Jeg er lige her, din fuck! Jeg har taget min lille pige og samlet op, og så har jeg sat hende af, og nu er jeg på vej hjem for at redigere og lige se lidt på det video her. Jeg har fået en lortebesked af Lorte Überfyrst, som skal over og hente lortebørn over i lortebarn på lortehjul i Lorteby. Jeg skal over og hente over i Arden, og jeg skal over og hente over i Skørping. Tre forskellige ruter, ture, pis mig i øret, mand. Det lort har jeg fået i dag. Det er onsdag. Fuck, hvor nederen, mand. Jeg giver det, ikke? Jeg kan ikke lide det fucking barn. Giv mig alt andet. Jeg har ikke noget mod alt det andet. Jeg vil med alt det andet. Godt lide de andre børn. Jeg kan fandme ikke lide hende. Gider han ikke. Hun lugter af tis. Hvis hun ikke lugter af tis, så hælder jeg tis på hende. Ikke mit eget tis. Tag det sammen. Det er nasty. Jeg skal lige have vendt mig til den der. Den stresser mig lidt. Og det har jeg slet ikke tid til, når jeg sidder her og kører bus. Fordi lige pludselig så peger den vej. Så peger den ned på min mave. Så peger den alle andre steder hen. Så bliver jeg bare sur. Den skal bare pege et sted hen. Og det er mit fucking ansigt, mand. Om så gør det på hovedet eller ej, det er pisse ligeglad med, at den skal bare pege på mit fucking ansigt, den bitte lort, mand.
Det lugter tis. Brian, han lavede lort i en. Yberfyrsten ved det ikke nu. NT ved det ikke nu. Og Brian lavede lort i en. For helvede os. Jeg skal have pakket det her væk, fordi det her, det har jeg ikke tiden til i dag til at lege med og lære at kende. Og jeg kan jo se på videoen, at det bliver noget jøl og pangel. Jeg kender ikke apparatet godt nok til, at jeg bare kan sætte den til at optage og så stole nok på, at den har den vinkel, som jeg skal bruge, at den gør det, jeg skal bruge. Den sidder ikke stille, den følger mit hoved, den vender på hovedet, den optager nedad, den optager helt åndssvagt, hvor jeg bare tænker, det kan jeg ikke arbejde med, når jeg skal køre samtidig, som jeg overhovedet ikke arbejder med det. Og lige nu der er jeg faktisk ret presset og ret stresset, og jeg bliver frustreret over det video, som jeg sad og kiggede på lige før den her. Så derfor er vi tilbage på GoPro. Jeg tænkte, ej, det kan jeg godt. Jeg kan godt lige prøve at bruge den i dag, og så se, hvordan det går. Jeg føler, at jeg har overskud. Bang! Det fik jeg lige fjernet på rekordtid. Det kan jeg godt love dig for. Og hvordan fik jeg det fjernet? Jo, det gjorde jeg på den måde, at jeg kørte hjem. Fordi jeg sad og tænkte på, at jeg skal over hente en lille pige på jul. Det har jeg svaret Yberfyrsten på. Og de tre andre, eller de to andre vognløb, det var det, jeg havde inde i hovedet. NT havde lagt en tur ind før. Så det vil sige, at der var en fra Bredegade, der skulle over til Fys. Ja, jeg var taget hjem, og så er jeg bare svedt det ud i farten. I stedet for lige at samle ham op. Men jeg var så god tid et eller andet sted. Han skulle først hentes 45, og min den var, jeg var 36 i byen. Altså der var han jo ikke engang nede endnu. Så det var lidt noget lort. Og lige nu, der skulle jeg gerne snart være derovre. Jeg har 9 minutter til at komme til Suldrup på. Og lige nu, der kører jeg bag en trailer, der kører 70. En anden vogn, NT-vogn, som ligger og tuller helt vildt. Jeg kan vide, om den her kunde med ombord, eller om det er bare en gammel mand, eller gammel dame, eller kuren. Er det jo en bitte kuren, som vil gerne køre? Ja, det er nemlig rigtigt. Så ser jeg komme fra mig. Ja tak, det skulle vi. Ja, jeg kan godt mærke, at jeg er ved at være tidspresset. Jeg er ved at være lidt nød lige nu. Og den her chauffør her, han kører ualmindelig pænt. Og det gør jeg bare ikke. Jeg har slet ikke tiden til at køre sådan her. Så det er jeg bare glad for, hvis du fortsætter ud til Ravnkilde herfra. Nej, det gør han ikke. Yes, vi ses senere. Jeg fik kørt lille pige på jul. Hun skulle have sin søster og en ekstra ven med hjem og hoppet op foran. Eller heroppe på sæderne bag ved mig. Hvilket et eller andet sted var dejligt, for så skulle jeg ikke til at fokusere på selen. Så var det jo bare meget nemt. Men hun har en tendens til at parkere lige midt i lortet. Lortunge, og jeg er fucking irriteret over hende. Hun er en nar, hun er træls, hun er pisseirriterende. Og hvis du nogensinde ser det her, så er du en nar. Kæft, jeg er irriteret over dig, mand. Du frustrerer mig hver eneste gang, og selv når jeg kommer for sent, så kommer du kraftedeme for sent. Hold klar, når jeg er der. Når jeg kommer. Hvis jeg er der i forvejen, kom ud før. Så vi kører stille og roligt, i stedet for at jeg skal stresse sådan et sted, mand. Din lille lort. Jo mere plads du giver mig, jo mere plads giver jeg dig, giver jeg os begge to. Jo længere du trækker ud, jo længere trækker jeg ud. Sådan det. Hvis du holder på asfalten, så holder jeg mig på asfalten, så holder vi os på asfalten sammen, og så kan vi holde der indtil vi ikke gider mere. Ja, den anden dag, der var der en, der var ved at køre sit spejl af her, fordi at han ville ikke flytte sig fra asfalten. Det ville jeg heller ikke så. Underligt nok. Det fandt han ikke, før det var for sent. Så hopper han i grøften. Idiot. Jeg er på vej over efter, så tror jeg faktisk, nu, at jeg er ved at have indhentet Lortgren. Er jeg ved at have indhentet noget tid, så jeg er ikke så meget bagefter længere, som jeg var lige før. Fordi turen herfra og derover, der er lidt mere plads imellem. Og turen er ikke så lang hjemme fra mig, hvor jeg var for sent med 11 minutter. Eller fandme, 11 minutter, så kommer jeg. Jeg kan lige så godt være ærlig, jeg har ikke kørt lovligt. Det har jeg ikke. Og det gør jeg ikke. Ikke når jeg er så meget bagefter, fordi mit hoved psykisk bliver presset. Jeg begynder måske ikke at stresse. Jeg lader mig bare presse mig selv. Og så kører jeg ikke lovligt længere. Det gør jeg ikke. Og ved du hvad, hvis du er en engel, fortsæt med at være en engel. Jeg arbejder mig frem mod at blive en engel på et eller andet tidspunkt en skønne dag, hvis jeg skal dø først, før jeg bliver det. Med de engle vinger, yeah. Det kan også være, at jeg ender nede i helvede, og så er det bare ærgerligt. Så kan du prise dig lykkelig over, du har opført dig eksemplarisk hele vejen igennem dit liv. Og så kan du prise dig lykkelig over, at du ikke bliver udsat for en Brian deroppe, ikke også? Og Brian, han kommer i helvede. Vær glad for det, ikke? Se det positive i det, i stedet for at sidde og bande og svogle over, hvor negativ og hvor dårlig moralsk jeg er. Fordi jeg skælder folk ud over at køre for stærkt. Jeg skælder folk ud over dårlige overhalinger. Jeg skælder folk ud over at køre rødden eller dårligt.
Og jeg skælder folk ud over ikke at blinke. Jeg har stort set lige gjort det hele. Stort set. Altså ikke, jeg har gjort det hele, men jeg har stort set lige gjort det hele. Jeg har blinket til den forkerte side og drejet modsat. Det var faktisk, det var lidt irriteret over faktisk. Men jeg er allerede ved at komme ned igen, kan jeg mærke. Bussen kan ikke mærke det. Og så er der en fotovogn ude i rol, hvis den ikke har flyttet. Sætter den lige på 84. Så er vi på den gode side, så er vi på den sikre side. Lad være med det. Vi ses senere! Jeg føler konstant, at jeg kører på lån tid i dag. Det er lige godt træls. Jeg har 11 minutter til at komme over til skolen, og det tager lidt mere end 11 minutter. Den plejer til... Nej, det gør det måske egentlig ikke. Jeg kommer lige på slaget, hvis jeg er heldig. Til den sidste tur. Jeg var over til Skørping Skole for at hente to søstre. Når jeg er færdig med de søstre, så kører jeg op for at hente mine egne skolebørn. Så er der en, der har ringet afbud tidligere, så den skal ikke hentes. Der skal kun to steder ud af tre. Jeg var på vej op på Skørping Skole for at hente elever. Vi ses. Så har jeg fået kørt et søsterpar, hvor der kun var en med. Sjov nok, sidste gang der kørte jeg den anden søster. Den her gang der kørte jeg den ene søster. Eller hvordan siger man så? Nu har jeg kørt søstrene individuelt. Ja, det må vist være sådan, du siger det. Individuelt. Nej, er der unicorn? Nej, det er bare en katamis. Nej, så kan det sgu lige meget. Det er bare en katamis. Fuck katamis, vi kan ikke lide katamis. Vi har aldrig kunne lide katamis. Katamis, det lugter af træls og tis. For det er en katamis. Jeg går ud fra, at jeg skulle køre op og hente mine egne skolebørn nu, fordi jeg er nemlig færdig med alt det, han har givet mig derovre. Så jeg kører op efter mine egne skolebørn. Hold kæft, der er godt meget trafik lige her. Hvad sker der for det? Der sker trafik her, du. Er det vores, der kommer den? Nej, den er sølvgrunden den her. Nå, okay, så kan det være lige meget. Wiggle. Nej, det var da lidt special, den der vogn, må jeg nok lige sige. Den er sgu da tabt kølehjelmen, den der. Det skulle være moderne og smart, hva? Motherfucker. En gammeldags bil, der er blevet sænket lidt, og så den fået pillet kølehjelmen af, og så skulle det se fancy ud, og ikke have sin kølehjelm på længere. Vi har lige noget, vi skal have fundet ud af med den derovre. Det er helt sikkert, fordi billedet på hovedet, og hvordan det nu ellers vender og drejer, det fungerer ikke lige for mig. Det skal jeg lige styre på den rigtige måde. Og den næste måde at lære det på, det er sådan set øvelse gør mester. Øvelse gør og mester og rå. Nu har jeg kigget lidt på det, ikke også? BG. Anlægsteknik, det er dem, der holder der. Og det er altså gammel. Det er Gertie Birdie. Gertie Birdie. Men det er åbenbart blevet en rimelig stort firma, fordi at, jeg har set nogle forskellige mennesker være herude og lægge sten for ham. Så det er meget cool, at han er blevet så stor, fordi dengang det var det, der var vi Maximus, da vi var 11 mand, tror jeg. Det er så tydeligvis udviklet sig, tror jeg. Det ved jeg selvfølgelig ikke noget. Det kan også være, at han stadigvæk har 11 mand og ikke ønsker at blive større. Men jeg har da set på et tidspunkt, at der var en anden maskinfører af en Optimus. Og en Optimus er en, der ligger en kvadratmeter sten ad gangen. Yes, jeg samlede alle børnene op, og jeg satte alle børnene af. Der var kun faktisk 5, fordi min lille pige skulle med hjem i dag sent. Det skal hun også i morgen. Jeg var faktisk lige ved at glemme hende dengang, da de der to knægte, der de kom ind, og så tænkte jeg, fint, så er jeg styr på dem. Så kommer der lige sådan en pige der lige skal over og sige hej til en læger, og så kan jeg se, det der hår der, det genkender jeg, fordi det er lilla eller lyserødt eller sådan noget. En eller anden unaturlig farve, som man bare, den falder lige i øjnene på hende, ikke? Så hendes nåede jeg lige at spotte, gud, ja, hun skal med hjem. Så hende fik vi også med hjem, så det var godt. Men jeg vil smutte hjem og redigere, og så vil jeg smutte hjem og få noget æg, så vil jeg smutte hjem og lufte min hund midt om natten. Og det er den tern ninja, ikke tærkel i knive. Den tern ninja 1 og 2 og 22 Jump Street er også derovre. Så spørgsmålet om den er god. Den ville jeg have set på lidt tidligere i dag, men det fik jeg ikke gjort, fordi at, den gad ikke at gøre det, den skulle. Så sådan det er jo. Men jeg vil køre hjem, og så vil jeg få styr på det, og så vil jeg gøre mig klar til i morgen. Så vil jeg lige... Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal stille op med det kamera nu. Fordi det bliver jeg lidt frustreret over. Og så har jeg lagt mærke til en anden ting. Den flikker meget i lys, og den er generelt meget lys. Det kan jeg godt finde lidt frustrerende. Hvorimod den her, den er lidt bedre til at være mørklagt. Altså, den er ikke for mørk, den er ikke for lys, den er bare sådan lige tæt på tilpas. Hvorimod den anden der, den er eddermame godt nok meget overlys. Og så synes jeg faktisk, når jeg kigger på den, at den mangler noget farve. Når jeg personligt kigger på den og lægger den op mod det her, så synes jeg, at den mangler noget farve. Men det kan være, det er et spørgsmål om indstillinger. En af de der ting, man kan præsætte eller sådan et eller andet. Der er der en postbil, en postkvinde uden postbil. Hvad fanden er det for noget? Så er der bøllemæs. Og jeg skal love jer for, at der er blevet...
Vi har godt nok jogget i spinaten i forhold til brændstof. Okay, jeg har vundet en hjem. Jeg stod på 10,10, da jeg tjekkede på sidste tur her i dag. Jeg står på 9,9 nu. Det er rigtig bøllemis. Men det går nok. Vi skal nok klare den også to. Der kan være lige en Naboo. Der er gået hjem lige en Naboo mere. Har vi hilst på alle Naboo'erne? På den her lige ham, der går derude på hovedvejen. Det var sikkert også en Naboo. Og lige ved at tro, det er ham, der klippet hæk her den øje i dag. Stadigvæk misundelig på. Hvorfor? Fordi jeg kan få det gjort. Og jeg har sågar overvejet, jeg går og grubler lidt i en tanke. Nu har jeg sommeren, der kommer. Det kunne godt være, at jeg lige skulle tage og pusse nogle ruder, og så sætte sådan noget klister, sådan noget mat klister noget på, og så få klippet den hæk der ude helt i bunden. Det kunne godt være, at det skulle være en sommermission. Det kan godt være, at jeg tager fejl, og det jeg aldrig skulle have gjort. Men hvad det sådan betyder, spørger mig ikke. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbarse. Tusind tak, fordi du kiggede ind, og kan du holde dig munter, til vi ses igen, og hold den flyvende.